Robotter, droner og automationsløsninger kan være afgørende for, at vi når i mål med nogle af menneskehedens allerstørste kriser. There's a lot of people necessary to build a windmill. There's not enough hands to do it. There's not the right technologies in place to do it. Men branchen selv står over for en række udfordringer. Vi har behov for nogle områder, hvor man kan få nogle dispensationer til at gøre nogle ting, som man ellers ikke kan gøre. Vi har brug for at kunne tiltrække de rigtige talenter og uddanne fremtidens arbejdskraft. Hvad er det for nogle kompetencer, fremtidens medarbejdere har brug for? Put a robot next to the worker, then there needs to be some upskilling. LSP, Mars, Next Gen Drones og Robotternes Hus har siden fase 1 arbejdet på at skabe de rammer, vores talenter har brug for at kunne udvikle fremtidens teknologi. Fase 1 har skabt grundlaget, og nu glæder vi os til at komme i gang med fase 2 i Next Gen Robotics. Velkommen til anden fase af Next Gen Robotics. So since phase one, we have now all the big contracts in place, thanks to a donation by AP Møller Foundation of 90 million Danish. Early 2025, we are going to have this equipment up and running in the center. In one corner of this equipment, you will see two robots jointly working on a piece of a ship where they weld together. In another corner, you see two robots working together in 3D concrete printing, building a part of a house, for example. We see the need to be more independent. Having all the competences to build, for example, a ship, we are bringing back, we are reshoring those competences to our country. And I'm excited to now move on into the second phase to go and deal with those challenges and solve them together with our partners. LSP kommer også til at tilbyde opkvalificering af virksomhedernes medarbejdere igennem det, de kalder Next Gen Skills. Også Mars har gjort store fremskridt. De nyligt indkøbte testfaciliteter består blandt andet af et mobilt kontrolcenter, et datanetværk og nogle øvelsesjoller. De giver virksomhederne muligheden for sammen at træne de algoritmer, der gør, at dronerne kan komme til at sejle autonomt i fremtiden. Den opbygning af faciliteter, som vi har gjort i fase 1, den sikrer, at den sejlads, der foregår i området, får en meget, meget, meget høj grad af positionsnøjagtighed. Algoritmen skal kunne skelne en bøje fra et sejlskib. Og det er hele ideen med vores datacenter. De områdedata, man indsamler, bliver leveret ind i en fælles database. Det vil også være en meget, meget stor fordel for nogle af de mindre startup-virksomheder, som ikke har ressourcerne til at starte fra nul. Her der er vi en god dialog om at kunne foretage et test i et område, hvor der samtidig kan være anden trafik. Og det gør, at vi får en helt unik konkurrencesituation på et internationalt marked. Mars bliver altså afgørende for, at vi hurtigere kan få udviklet de algoritmer, der gør, at vi på en bæredygtig og sikker måde kan komme til at inspicere for eksempel vindmølleparker. Så undgår vi at skulle sende et fuldt bemandet fartøj ud for at gøre det samme. Og på samme måde kommer Next Gen Drones til at have en afgørende rolle, når det kommer til udviklingen af fremtidens autonome fartøjer. Udover en heavy lift drone og en vindvæg har Next Gen Drones indkøbt en radar, som bliver et vigtigt led i den danske forsvarsindsats. Vores del af fase 1 i Next Gen Robotics har været, at vi har anskaffet en radar, som kan se fly og droner på ganske lange afstande. Den her radar den bliver helt central i forhold til at holde styr på den trafik, vi har i hele testluftrummet. Syddansk Universitet har etableret en række virksomheder og har fast deres testinstallationer hos os, og der kommer virksomheder fra udlandet også og bruger alle de faciliteter, som branchen har brug for, når de udvikler deres løsninger, for at få dem aftestet og i sidste ende få dem certificeret og godkendt, så de kan komme ud og bruge den og skabe en masse værdi. Det skal være nemmere at komme til at afprøve ting på, ellers så kommer vi ikke hurtigt nok videre i den internationale konkurrence, der også er om at blive førende. Men hvis ingen ved, at testcentrene eksisterer, er der heller ingen, der kommer og bruger dem. Det er her, Robotternes Hus kommer ind i billedet. I dag der er Robotternes Hus et billede af markedsføringen og branding af fyrtårnet. Det er lyset i fyrtårnet, som sikrer, at folk ser, hvad der sker. I fase 1 har vi haft særligt fokus på behovet for virksomhederne for at blive set sammen. Det her med at få deres produkter frem sammen med andre, det giver god mening, fordi det her det er ikke alene én virksomhed. Vi er rigtig mange virksomheder i Danmark. Derudover har vi også haft et fokus på at markedsføre fyrtårnet internationalt herunder en international robotmesse R24, som foregår i Odense i 2024. Nu går vi så over til anden fase, som jeg glæder mig utrolig meget til. Det vi gerne vil, det er jo, at vi har huset. Så hvis man går ind ad døren, så skal man forestille sig, at man bliver mødt af robotteknologi, som er lavet i Danmark. Man kan få sin samarbejdspartner med på den rejse ind og se, hvad er det, et dansk økosystem inden for robot, droner og automation byder på. Det ser vi meget frem til at være med til at eksponere igennem det, som vi kalder for Robotternes Hus.
NextGen Robotics har siden fase 1 skabt fundamentet for et sundt erhvervsmiljø for robotter, droner og automationsløsninger. Det er helt vildt spændende at udvikle det her teknologispring. Vi får lavet nogle løsninger, som er etisk rigtige, som er miljøvenlige, og det kan vi være med til at lave i Danmark. This is not only affecting the companies, this is affecting all of us. Udover de 90 millioner kroner, som LSP har fået tildelt, har NextGen Robotics fået yderligere fondsmidler på 65 millioner kroner. Nu handler det om at udnytte det momentum, der allerede er skabt. Det kommer til at skabe arbejdspladser. Det gør det allerede. Vi kigger på sektoren, som den er, så har vi over 17.000 medarbejdere beskæftiget i hele landet. Virksomhederne forventer, at det er mere end 23.000 i 2025. Here we are, and there's a lot of very positive emotions around it. Det er meget det, vi ser frem til næste fase. Nu skal det her også blive kommercielt bæredygtigt. Og drømmen, det er at sikre, at alle ved på Fyn. I Danmark har vi et kraftcenter inden for test og udvikling af droner, automation og robotvirksomheder. Det her er NextGen Robotics.